Mobile speed camera. Det vi kan høre, det er fartmåleren, der hænger længere hen skolen, indadgående Folehaven. Men der skulle også være en ATK oppe ad Sjælør Boulevard. Den skal vi lige prøve at fange. Mobile speed camera. Det er Trapster, man kan høre her, der er der mere. Den skulle gerne komme hul her. Mobile speed camera. Ja. Mobile speed camera. Det er X-Band, der alarmerer her. Og ellers kører jeg må. Det er X-Band igen. Det kan også godt være farttavlen. Mobile speed camera. Det skulle være lige omkring her. Ja. Farttavlen er død. Den er slukket. Mobile speed camera often seen here. Ja. Så er det den lyseblå van, der holder dernede. Lyseblå Volkswagen-van, der holder her. Ikke noget på radardetektoren nu. Jeg kører, hvad jeg må. Mobile speed camera often seen here. KA-band. Yes, dårlig ramp-up. Mobile speed camera. Taxaen har opdaget den. Mobile speed camera. Triller forbi. Jeg kører 50. Mobile speed camera often seen here. Begynder KA. If you look carefully, you can see the holes for the flash and for the camera. Mobile speed camera often seen here.